Det er noget tyndstag, skal du se det? Men nu er det også der bestemmer her. Eller mig, der bestemmer. Sådan. Og så holder jeg igen her, uden at ramme kæden. Holder på året. Sådan. Og så skal jeg så igen sno tråden imellem min tang og perlen. Og du kan se, at jeg drejer den ligesom den vej over. Og det er sådan 2 gange rundt. Og så klemmer jeg ind til. Det er jo vigtigt, at der ikke er noget, der river her, ikke? Kan du se? Det var 3 perler. Så laver jeg et hul på, eller klipper jeg 2 cm af, og 2 cm af over den anden side, og sætter 2 perler på mere.